pisse skæv. Filmer du? Er vi friske? Skal det altså lade det?
så har vi hæppet hele dagen, og vi har skrevet og råbt og vundet en masse kamp. Ja, vi har fundet, vi har vundet en masse kamp, vi har vundet. Men vi er sådan rimelig dødelige. Ja, vi har fandme hæppet. Og det er de gået med de forskellige hold. Altså, drengene, der gik det helt vildt godt, men så i kvartfinalen, der var I ud. Men pigerne, der er videre, vi er vi ikke finalen? Nej, det er finalen. Vi er semifinalen. Jonas skal blive skadet, så det er ikke så fedt. Og han gider ikke snakke med mig, så det er ikke så fedt. Og han ligger på et hårdt gulv, og det er ikke fedt. Og ellers har det været meget fedt. Hvordan er det gået? Drengene er slået ud. Og pigerne er vandt. De er gået videre. Hvornår skal vi hjem herfra? En gang i aften. Nat. Morgen kl. 7. Hvad så, Jonas? Hvad er der fint med dig? Luk røven. Nu er pigerne så i finalen, og så håber vi på, at de vinder. Heidi, det er hende, der har spillet alle kampe. Heidi, hvordan har du det inde i dig selv nu? Har det godt. Det er det godt. Det lyder godt. Det er bare herligt, så. Tror du, I kan vinde finalen? Ja da. Kan I godt vinde finalen? Ja, det kan det godt.
til Hestlund. Og vinderen hos pigerne, det bliver Sally. Og til de tre hold, der står på midten her, så vil vi sige tillykke med jeres indsats i dag, og held og lykke i den femte april i Middelfart. Vi skulle måske også lige nævne, at på den utaknemmelige fjerdeplads hos pigerne, der fik vi Vester Thor. Efter at have trænet 2 gange indendørs. Ja, vi holder. Så kører du. Ja. Hej. Hej. Er du tilfreds med dig selv? Ja, er du det? Prøv lige at se ham her. Hej, dem på Jonas. Det er så mig, der... Ja, han er skadet her. Ja, simpelthen. Her. Her. Det er ikke fint. Gør det meget ondt? Ja. Alt for meget? Ja. Hvem gør så? Hvem? Fint. Perspektivstationen større ud. Højere. Jeg er klar. Ja. Du siger, jeg har... Lad os få en opstart, tror jeg. Fløjt, der skal sætte med. Nej, jeg har ikke nogen ting. Det er så lidt kæmmerligt. Det er mig, der er inde i Jeg ved ikke, jeg synes om dagen i dag. Jeg lige have været inde for lov at trille lidt med klatten der, så lige et år med svæsken, så lige højere der, så lige op i corneren der. Men udover det, så det er bare 10 år. Og morgen, hvad så? Så det er en god dag. I bare med sønnen. Mors stinker! Er vi friske? Ja!
chefredaktøren, hun er bare pissed. Altså pissed off. Ja. Lad være. Alex, nu holder vi til. Det ville være deres søn, ja. Det er klogt. Vandhånd. Vandhånd. Kan du lidt højere komme? Ja, og så lidt mere følelse, ikke også? Hun har lige sunget en smuk sang for dig, og så... Og du er Du er dybt forelsket i, når du er simpelthen så langt væk i. Det er klogt, synger smukt. Ja, kan du se mig nu? Hvorfor er det klogt? Normalt blander jeg ikke forretning med fornøjelse, men jeg gør en undtagelse. Jeg Ja, det kræver lidt at arbejde på. Det skal simpelthen være så helt og erotisk. Ja. Det er grobund og noget kærlighed i. De er klogt og synger smukt. Jeg er stadig i, skal holde koncentrationen. men jeg vil gøre en undtagelse. Okay, det er bare en helt vildt god musical nu, og vi har det bare helt vildt sjovt. Ja, det var bare lige det, jeg ville sige. Ej. Jeg er, hvad fanden hedder det, musketeren, der hedder Aramis. Okay. Er det spændende? Ja, det er lidt svært at regne. Sonic Boom! Hold nu. Nej, fuck det. Musketerer. Patrick Ulrik. Ja. Filmer. Hvad siger du? Hey, Lars. Kæft, det er galt. Ej, vi snakker. Prøv at se, vi skal være derinde der. Prøv at se nu. Vi skal være derinde. Han er klam. Jeg fik noget bag her. Skal vi... Den anden en. David, kom. Hvad? Gå over til kodin og sygning og... Hvor er I ved hen? Det er kun en sted, hvor han får kigger Vi har taget skuespillere. Mor går over sløj. Og vi har... Der er police. Kom nu. Så er der så Hvad skal jeg lave sådan en? Hun laver musik. Hvad gør vi? Okay, Madonna. Er I klar? På pladserne? Det stopper med det der. Det må vi sgu da godt. I må ikke, nej, I må ikke tage afstand. Ja, det tager I ikke. Sportsgren. The Patriot. Olivier. Kom nu. Nej, jeg Det er jo ikke dårligt, man. Det er ikke, hvem alle kan det er ikke videre. Du filmer kraftigt ikke de døde ud af. Det gør jeg heller ikke. Det er fordi, vi er ved at have sådan nogle søjler, der skal stå rundt omkring på scenen. Så sætter vi sådan her på, så vi kan samle dem, så det bliver pænt. Så skal de bruge sådan nogle trapper og alt muligt grej. Jo, jo. Okay. Når vi går til det. Så 1 og 2, det er der, når vi starter. Mia, det skal du skrive op. Er du med på det, Mia? Var det resten op? 1 og 2, det er der, når vi starter. Når publikum kommer og sætter sig. Og så skal der være sceneskift, når vi starter på side 9.
Tak. Vi skal så ind til madlavning, og de er lige kommet tilbage efter en velfortjent pause. I også vi vil også have sådan nogle. Nu har I den fra. Ja. Ja, okay. Hvad laver I her så? Vi laver kostymer. Hvad skal I bruge den til? Ja, til skuespillere. Special effect. Kom så. Hvad skal jeg? Han er sjov. Nej. Ja, vi skal så interviewe Lars Dr. Young. Ja, Lars, altså, har jeg kaldt dine replikker? Nej, ikke helt endnu. Men er det tæt på? Ja, det vil jeg være der. Hvor mange replikker har du? Over 6. Hvornår skal I lave det? På fredag. Hvordan går det? Det går okay. Okay. Jeg hører en søge om, at det er der godt. Så er det en uforskaffet knæk, så jeg er glad for, at jeg aldrig skal møde ham igen. Så, ja. Ja, du vil bare det. Nu tager jeg godt. Prøv at lede det varmt det her. Hvordan kan du kalde dine replikker? Okay, det er vi sidder lige og øver her. Okay. Vi skal så op og... Da nu sidder op og øver til skuespillet. Jeg skulle op. For satan, der må lige mit ben op i. Sådan. Au, på ingen måde. For helvede. Ind og smage noget af det mad, de laver. Hvis vi må. Hvis vi må, ja. Og vi skal over og interviewe Thomas. Her er Thomas. Thomas, hvad laver du? Er det okay? Hvad for noget galt? Okay. Okay. Det er sjovt at være i en café. Det ønsker I. Okay. Vi står så her med Kasper Forlager, så vi har lige bevist dig lidt om det her udstyr. Hvor meget har I så herfor? Jamen, det er med lys og lyd. Der er for omkring en... der har vi i hvert fald rundt en skarp million. Okay, det er noget, Lars Larsen fortæller lidt om. Det er noget, jeg ved lidt om, fordi at vi har dem der monitors og sådan noget, der sidder der og fjern, man skal sidde og lege lidt med. Det er mig, der skal ordne med. Kan du altså sige, det er klart, der står for, hvad laver du så? Jamen, jeg skal styre dem her personelle lamper her. Der er fra atompulten af. Hvad gør de? Hvad er en atompulten? Okay, vi kigger lige forbi billedkunst. Og så Sanne.
Sanna, kan du ikke lige få et interview med dig? Nej. Kan vi have et interview med... Nemlig, vil du ikke sige noget? Nej, tak. Hvad er du i gang med? Det er godt. Jamen, vi skal lave og give... Nej, hvor stort er og de laver faktisk ikke en skid i det. Det er en journalist, der tror jeg. Jeg er også god til mange af jer, så er vi lidt skuffet over en gruppe, der ikke kan lave beskid. Og det har jeg ikke fået fejl af. Men så er det jo, åbenbart. Jo, fordi hans hold ikke også over, jeg hjælper med at få det af og sådan noget. Det tager jo godt nok tid, det er jo ikke, som vi ligger og knipper. Nej, det er ikke. Høren er med nu. Okay, op igen. Så kører vi. Velkommen til SU News. Her har vi en glidebane. Og her står de så pragtfulde SU-elever, der er klar til at løbe og glide. Her ses 4 med det gule i en flot stil. Og de kaster sig. Og de kaster ikke særlig langt. Nej, det er ikke noget. Løb. Jeg kan noget mere sag på. Her så vi Annelise og Adolf og Rasmus. Helt smidt i kameraet. Det er min sidste kamera. Og her har vi så Tine og Krøl. Ja, og så er jeg også mit kamera. Så er nogen i benene. Og Marie, jeg kan sige, må I ære og tage det længere. Du ser ud, Anja. Ja, der er han. Og latex, Mia.
Det var færdigt nu. Hvad I trætte? Ja. Og så hvad du har gjort med din kontaktgruppe, Hans. Og så en par søde piger. Lige der med søde. Jeg har taget beskidte sejrene. Ej, hvor sejt. Hej, Hans. Er vi ikke lækker? Jo. Der er 203 styrer for sindssygt. Især til dig. Hans, du skal tage en gruppe. Hannes! Det mangler bare noget musik. Hello, George. I'm standing here in the SU hall, and I'm doing a repetition about jumping accidents. And as you can see, there's nothing really dangerous in jumping. And the pupils out here have many lessons, so there has to be a lesson sometimes. No! No! What happened? No! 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 Hello, George, and my lovely lady. Jebjerg, as you can see, is a very, very peaceful town. It's no violence and nothing, and no cars at all. Yes, that was close. Well, as I was saying, Jebjerg is a very, very peaceful town, and this is the baker, and he is like the Hello, I'm Hyacinth, and I'm the weather woman on this program. And we're going to talk a little about selling and Roslo, that because that's where we Well, I just get super big. I'd like to thank from here. This is a couple of us together. Shut up. Thank you. Stop. Kom nu, hvad er det øverst der? Nej. 1, 2, 3, kør. Hello, and welcome to Carl and Lene. And first I want to ask you, how is it to
be a cowboy here at SU. It's okay. It's okay. Yes. That's good. Yes, thank you. That was all for today. Yes, my dear, and we return after tomorrow, and the day after that, and the day after that, and the day after that. Shut up. Shut up, we're finished, okay? Shut up, please.
Og vi
Og disse ringe er symbolet på den evige lykke på hans hoved. Ja. Amen. Lykke, lykke. Hvad skal vi nu? Jeg skulle så slå af. Ej, I er nødt til at komme frem igen. I må nu kysse hinanden. Yeah!
Hun er slut mig. Fred være med jer. Fred være med jer. Og fred være med jer. Og så skal vi synge en sang. Jeg vil gerne byde velkommen jer i dag, i aften, til vores bryllup. Stor højtidelighed. Så skal vi så til at spise nu. Jeg kan også sige, Per, fuck af med det kamera. Fuck af med kameraet. Og Alex, ja, det er deres bryllup. Nu er jeg jo ikke en stor taler, men nu er det jo en tradition, at man som far holder en tale for sin datter. Mette har altid været mig og min kones lille pige, så det er en stor oplevelse for os, at hun nu skal giftes. Men det er også til en stor glæde, at det er Alex, hun skal giftes med. For så ved vi, at hun får et spændende liv med øl og godt humør og masser af fodbold. Da vi var på ferie sammen for et par år siden, boede vi over en anden familie. Mette blev dybt forelsket i den flotte Alex, som boede under os. Og jeg har siden den tid vidst, at der var noget specielt imellem dem. Og nu var jeg ganske rolig ved tanken om, at de er blevet gift. Mette, du har altid været glad for drenge. Så at du nu har bestemt dig til, hvem du vil dele resten af dit liv med, er en speciel tanke for mig. Nu er du ikke længere fars pige. Jeg håber, I får en god og eventyrlig fremtid. Jeg vil gerne udbringe en skål for brudeparret. Jeg skal bede jer rejse jer op. Nej, nu står Skål for dig. Jeg kan fandme ikke stå sådan her. Skål! I skal leve, I skal leve, I skal leve højt, hurra. Hurra, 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 hurra. De skal leve, de skal leve, de skal leve højt, hurra. Jeg havde ikke brugt det, jeg er præst. Skal der have mere ræk? Du hedder Futte. Hallo, du skal op og kysse med dem. Skynd jer. Op. Vi vil have mere vin. Så er den.
en boxshorts med ned. Alex, det er derfor, du skal vente om. Hvad har du sjov? Det kan du ikke finde ud af. Du bliver så givet 100 alt muligt, og baglæns og forlæns og sidelæns og fremad. Michael, skal den ikke til? Jeg var godt med. På min kørestol, små venner. Bag. Må ikke bare lige prøve en gang? Men det samme bare lige var sådan derovre. Hvad derovre? Ja, mor og far. Så kom dagen. Dagen, hvor I skulle sammen, hvor I skulle giftes. Mor og far, som det gamle ordsprog lyder, den man elsker, tugter man. Så jeg har i hvert fald aldrig været i tvivl om, at I elsker mig. Især ikke dig. Jeg er også glad for, at I alle sammen kunne komme i dag. Det er jo familien, som er det nærmeste, man har. Og jeg synes, det har været meget hyggeligt indtil videre. Jeg synes, det var en god beslutning, at I har bestemt jer for at gifte jer. Det var nok på tide, vil nogen af os mene. Jeg vil gerne sige tak til jer, fordi I har været der for mig altid og har hjulpet mig. Ja, jeg vil slutte med at sige tillykke. Kan vi ikke alle sammen rejse os? Nej, men lad nu bare. Farfar, nu skal jeg filme dig. Nej. Lad nu være. Gå nu væk, Benny. De må sige, at han 10 år. Det kan være, hvad de ikke kender, der er barn. Ja, filmer du stadig? Jeg vil først holde en tale til min kære hustru. Altså, lige siden jeg... Nej, lad nu være. Det står tæt på det der. Nej. Tak skal du fandme have. Kan du filme for dig? Hvorfor tror du, jeg har vand i hele hovedet nu? Jeg er bort fra munden. Så spytter jeg på dig. Ja. Og her sidder vi med far, mor og søster. Har I noget at sige til brudparret og brudgommen? Brudparret? Ja, men det er jo ikke sådan, når de unge så bliver gift nu om dagen jo. Men, nej, hvad lille søs? Nej, det er ikke nemt for hende, det er det ikke. Nej, men ham Alex, han er nogle steg, det er han. Han er en rigtig lille guttermand, det må vi sige. Og hende Mette, ja, det har jeg jo altid ment. Hun er jo min lille øjesten, det er hun. Ja, vi kunne, det var lige... Ja. Ja, men det er fordi, at farmor, hun skal lige have skruet op for høreapparat. Det er ikke sådan med det ved du nok, lille ven. Ja, jeg er klar. Men hun er helt ude af den, det er hun. Mette. Jamen, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jamen, så er det så bare. Hvorfor dig? Hvorfor ikke mig? Vil I ikke ønske dem? Hun er så misundelig, men det er en grim ting, det er en grim følelse, når man sådan er misundelig på hinanden. Ja. Men du bliver nødt til at komme igennem det her, så skal farmor nok finde en mand til dig. Ja. Det er der slet ingen tvivl om. Nej. Ja, der er nogen nede fra kortklubben dernede, der. Ham, Hvad ved du? Savler. Ja, det er ikke den, der holder på munden, det er det ikke. Nej. Men ham Edvards søn nede fra kortklubben, han er også fin, det er han. Ja, men Mette, vi ønsker dig held og lykke. Vi tager lige en hilsen fra mormor og farmor. Ja, det er mormor og farmor for Fyn. Ja, der er vi der, mormor. Så lige så stille. Ja. Jeg kommer på hurtigt, jo. Skal du følge med? Der går jo sådan lidt hurtigt, når farmor der kommer frem på. Ja. Men vi er mormor og farmor fra Fyn af. Ja, og vi har lidt problemer
på med det der bentøj? Jamen, du det var ved at snakke om min psoriasis her den anden dag, det var godt. Helt udbrud. Nej, det er rigtigt. Det er ligesom min nabokone, det siger hun også hele tiden. Ja. Nå, men det er noget værd noget. Og nu tror jeg, det er nok for dem. Ja. Og vi cutter. De hyggede sig vældig. Det gør vi alle sammen til den her fest.
Nej, det er ikke. Nej, nej, det ser jeg. Nej, det er noget, det er. Gumlebillede. Det er Nej, det kan du godt stemme. Nej, det er Hvad laver du? Ja, det var da tæt på. Det er bare kørt. Han er også noget rundt her. Jeg skal en sammen. Hvad skal du der op i? Det var en anden tidspunkt alligevel, Hvor ham der kriller fedt, han. Ja, det er lort af kamera. Jeg tror, det der er meget sjovere. Jeg har noget rigtig sødt at se hernede. Jeg har fanget Det kan ikke feste dem op, det der. Nej, hvor er det klart. Men om det er hvad med at lige det lænder til, du skal vaske det. Så må han skal du ikke med? Prøv lige at det der overhovedet ikke var ikke. Pisse glat. Helvede, lortet. Ja. Ud over hele buksen. Kan der vente? Hvor mange har vi, Simon? Hvad? Hvor mange har vi? Det ved jeg ikke. Det er med. Nej, ikke på trappen. Så flyver den væk. Den holder den op med det der oppe. Den er ikke død. Den er bare fedt op. Så ikke vent æler med her. Nej, det er Simon. Simon. Blød af helvede. Hvad godt så? Godt, Tassi. Har du prøvet før det der? Ene kan du ikke Kom så, fisk. Gammel fisk. Lille ven. Hej, lille ven. Kan du med den der? Prøv at den op. Ja. Det er den der baby. Okay, det du prøvede før det der, tror jeg. Så nu, man ser mig, der er vi skal passe. Ja. Nej, det blev ikke. Er der knæk? Benja, det var hårdt, det der. Hvor var det der, hvad? Hej, lille kæle. Hej. Den har vi ikke op i fanget. Stop. Den vil bare. Den kød nu? Jo, den er nu. Skal. Ej, kom nu. Nej, det var lukket af. Nej, det er bare så dejligt. Vi skal spørge jer selv om. Lille filet af løg. Skal noget marine? Det synes jeg. Nej, jeg skal have
til bankefærd, den her. Ja, hej der. Hvad var det? Hvad var det nu? Det var. No camera. Det her nede, det plejer vi da altid at gøre. Det plejer vi ikke. Nå, I har en spand. Det der er et væske, det sidder der ingen ben i. Jamen, hvis du skal op ind til siden af. Du fylder det der kamera der. Det er ikke noget... Skal der vaskes? Ej, hvor fedt. Er det regnbrød? Ja, fisk. Det er klart. Okay. 4 svin væk. Okay, jeg har fået sådan overdrevet meget blod. Sådan, kom her. Det er noget godt. Det er vores. Vi er engang med. Jeg spiser ikke. Jeg ramte bare. Vi skal også... Det er ikke sjovt, mand. Det er bare tanken om, hvad du spiser derude. Så er vi bange. Ja. Bare fordi, at de... Nej, det skal ikke. Jeg finder en ting. Det bliver drengen. Det bliver drengen, det kraften siger. Det vil være stedet noget, ja. Det er kun fordi, de får bag til mit Danmark. Det ved så godt, det. Det vil ikke sådan noget forklare på noget nu. Hej, det er sådan noget at sige til mig. Ej, er der ikke flere? Det var ikke så sjovt, lige sådan en tur ud. Ja, det kunne være. Jeg husker det i redning. Ja, de er ikke på. Skal vi komme? Frank da. Jeg kunne finde nogle briller. Har du været ude en gang i dag? Hold kæft, det var sjovt. Ja, det er sjovt. Så er det kraften, men det er rigtigt. Det er ikke, jeg tror... Nej. Det er helt rå, det her. Jeg synes, det var klart. Det går helt grønt. Det er dig, det er udformet. Vi ser, at I har et lille problem. Ikke, jeg kan få brød efter mig. Jeg kan få brød efter mig. Hvordan er det lige på det? Nej, så reagerer det. Det er ikke lidt. Ja! Yeah! Nu finder jeg på fodboldsmod. Nej, det kunne da godt være. Hvad er det godt? Snak med Hvad? Nej, det gør jeg. Du har vist det. Jeg har fået det. Det var så fuldstændig. Ja, det skal se, hvad der sker. Jeg ved ikke, det er. Hva? Han er også en af mere. Der er også det. Jeg synes ligesom dem, der var inde i jo hele, de kunne godt lide der jord. Anne, du vinder. Okay. Til det første gang. Så er der hygge og ro i byen. Mange gange. Hvornår? Da jeg gav dig salat. Man får mange venner på efterskolen. Skal vi sige, at det var mig, der gav dig salat? Ja, og så gav jeg dig et stykke blomkål, og så smed det væk. Du vidste godt, jeg havde blomkål. Jamen, skal der luft at smage? Jo. Nå, syng. Nej, jeg kan ikke synge. Nej. Nej, det kan du ikke. Øj, ja, hvad mener du med det? Jeg har da altid forsøgt. Signe, han skal stemmes hjem. Jo, det var ikke til. Signe, skal vi komme bagover? Nej, jeg sidder ved Tom. Det hedder min halvbror. Ja, han er sommer, der ham kender kan jeg også. Nå, hvor kender jeg? 2 gange personligt, da. 2 gange i person. Vi har kun snakket om 2 gange her. Signe, stopper du lige den leg derovre? Det klør! Ej. Ja. En Tanja. Du kunne bare spurgt ham til sin dør, så havde du haft ham på en flag. Nej. Det var jo typisk nogen, der hedder Thomas. Jeg kender det, jeg har prøvet det 1 gang.
Ja. Nej, den kan vi. Det kan de godt. 33 mand. Det er det, der kommer før 32. Nej, efter 32. Hvornår begynder det? Tag mig med til dit drømmeland. Kan jeg jo ligesom ikke, vel? Der må man drømme. Tag mig med til Diana. Tag mig med, tag mig med, tag mig med. Det er der, hvor man ikke bare skal passe sig til. Nej, jeg tror, jeg lader mig. Tag mig ud til Småborg. Der hvor man Og hvad er nu der? Det er nu, man gør det her. Det er sådan her. Det er ordentligt. Sådan her. Jeg kan jo ikke, hvad du skal holde det. Nu skal du holde det, så kan jeg holde det. Simpelthen langt, den jeg brugte dem. Skal Manfred være glad, eller? Ja, jo, det er det. Sådan her, ja. Hvad er du? Gruppe? Mette! Det var lige mig, hva'? Det er ikke nogen god idé. Skarp. Ja. Og en mand og frygten frem. Lars, han er bare med på. Den der scene, som er
Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Right about now, about now, about now, about now. About now, Funk Soul Brother. Right about now, Funk Soul Brother. Check it out now, Funk Soul Brother. Right about now, Funk Soul Brother. Check it out now, Funk Soul Brother. Right about now, Funk Soul Brother. Check it out now, Funk Soul Brother. Right about right about now, Funk Soul Brother. Slip inside the eye of your mind. Don't you know you might find a better place